Har du hørt, hvad der sker den 16. og 17. april, og der skal samles ind den 6. maj? Nej, til hvilket formål? Det er fordi 75% af Kenyas befolkning er under 30, men rigtig mange af dem når at dø af sygdomme som f.eks. AIDS, før de nogensinde nærmer sig de 30. Hvornår sagde du, at det var? Den 16. og 17. april fra kl. 11 til kl. 15 på Industrimuseet, og den 6. maj på Strøget. Det lyder som en god idé.